Velkommen til. I dag skal vi prøve en salgsukker kunne prøve om fra de her fremtidsagtige test. Vi spotter tilfældigt sted på kortet, og vi skal altså prøve at spille kommer de, hvor vi får fra de fremtidsagtige test. Hvis du er ny på kanalen, håber du har lyst til at abonnere, det er gratis og kunne være mega fedt. Husk at bruge koden til itemshop, det vil gøre mig mega glad, og lad os ellers bare komme i gang med videoen. Vi skal ned og lande et sted, og jeg tror bare, vi hopper mod Frenzy. Og jeg skal altså bare vente på den der lootbox, den kommer, så vi kan få nogle våben og sådan noget. Fordi indtil da, der kan vi altså ikke tage våben at bruge. Så Frenzy tror jeg er et meget godt sted, fordi så kan vi i hvert fald farme masser af mats, det har vi har brug for. Fordi så snart den der lootbox der kommer, så kan vi skynde os derhen, og jeg er allerede fuld mats. Og der er en, der lander nede ved det gule hus. Og jeg skal vi lige holde øje med, fordi hvis du først begynder at komme hen mod mig, så er jeg ret meget på den, fordi så skal jeg virkelig væk i en fart, eller så dør jeg. Og combat, nej, den kan jeg ikke tage. Shieldcake, den kan vi da godt lige heal op med. Kan vi lige få farme nogle matchmans. Dem giver. Lad os se. Ja. Den kan vi altså jeg godt tage. Så længe jeg ikke bruger den til at jeg skader andre, men bare bruger den til at jeg svinge mig rundt i. Så kan vi komme endnu hurtigere hen til lootboxen. Det kommer til at være en kæmpe hjælp, fordi jo før man kommer hen til den, jeg er ret sikker på, at vi kan altså få noget bedre loot. Så hvis vi er rigtig hurtige, så kan vi få guld loot. Det vil altså ikke være helt dumt. Og der var 131 guld. Og der går først noget tid før den første zone kommer. Eller de der test kommer. Så jeg skal virkelig holde øje med, at der ikke er nogen tæt på mig, der vil. Jeg fejler lige pludselig. Men hvis der kommer nogen, så skal vi altså bare væk i en fart, eller så er vi ret meget færdige. Og hvis du er der til andre challenges, så skriv dem ned i kommentarfeltet. Dem vil jeg meget gerne se. Og så er vi fuld 3. Så er det bare sten, der skal farmes i dag. Jeg har ikke haft nogen, vi kan bruge. Den der kan jeg i hvert fald ikke tage. Der får vi våben. Så lad os se en gang. Nej, der er heller ikke nogen. Roll altså igen. Der er den der en til gang. Og i sidste gang, lad os se. Og i første skud kommer mere damage. Den kan vi da godt tage. Og lige åbne kortet en gang. Der er altså ikke kommer nogen endnu. Der skal vi sørge for at tjekke en gang imellem. Selvom jeg mener også, de popper frem, uanset hvor langt væk man er fra dem. Det er der Spider-Man, han skal se derovre. Lad os se en gang. Jo. Okay, nice. Og jeg tror faktisk, vi dropper ODM, og så tager vi Spider-Man-handskerne med, fordi de er altså lidt bedre til at... Der kan man tage en swarm frem hurtigere, og så kan man også bygge, når man falder ned. Og det kan man altså ikke gøre med ODM-gear. Der kommer ikke bagfra. Det er lige akkurat derfor, vi skal... Jeg er væk nu. Jeg tror ikke, du følger efter mig. Jeg var stadig klar på, at der kom ind der. Synes, jeg kan høre noget. Jeg tror altså stadig, han er med os. Det er altså ikke godt det her. Jeg kan bare høre ham. Jeg bliver ved med at følge efter. Jeg tror, vi flyver herop til. Der er både metal og har en bil der, som vi sikkert får brug for. Jeg kan se, at bossen er kommet derover nu. Men der er altså ikke kommer nogen af de der teste nu. Vores match, det begynder at have det sådan. Ja, nogenlunde vil jeg sige. Og så ligger våben der. Vi kan få en lille pomme, hvis vi jeg må tage loot derfra. Men det kan også være, hvis vi hurtigt nok kan ved lootboxen. Eller hvad man nu kalder den. Det er rent faktisk for en lille pomme. Det er jo ikke til at vide. Men jeg kan se, der kommer. Vi skal væk. Der var en, der tog sådan en metal en der. Ja, du løber derovre. Jeg kan lige poppe den her, så snupper vi dem der. Så er vi dem, der har kørt. Jeg har altså ikke nogen våben til at fight nogen som helst. Vi spiller de nu. Please. Ja, der er en der. Og jeg kan se, den er guld. Så jo før vi kommer hen til den, jo bedre loot får vi. Og heldigvis er den sindssygt tæt på os. Men spørgsmålet er så, om vi får lov til at få den, fordi det er altså ikke helt sikkert. Der er nogen, der fighter meget tæt på. Og jeg får låst op for den. Så skal den der timer ned på bunden af skærmen, den skal altså nå helt vejen rundt. Så ja, det er ikke sikkert, men hvis der er få den, så jeg har nogle våben, jeg kan bruge. Jeg ved ikke, om det er bedst at være ved den. Eller om der at køre væk imens, eller flyve væk. Jeg tror næsten, vi prøver at blive her. Fordi så hvis når der kommer nogen, så kan vi tage væk. Og vores bil, den har vi lige herude på den anden side. Jeg tror, når vi får våben, så vil jeg gerne beholde Splashes og Minis, så jeg væk med de her to. Jeg kan lige få poppet en Slapjuice, så vi kan løbe ekstra hurtigt. Men jeg er glad for, at den spawner så tæt på, så får vi altså af guldvåben nu. Så er der ret stor chance for, at vi kan vinde med dem. Og Perk, lad os se engang. Det kan jeg ikke tid til. Guldpump. Nice. Og så har vi en SMG. Og faktisk glemmer man også fik Slapjuice, så væk med Splashes. Så vi må altså kun bruge de her to våben her i resten af spillet. Pump og SMG. Og Perk, der tager vi Glider Reader Boy. Den kunne være meget god. Nice, skulle lade hurtigere. Den er perfekt. Super, så skal vi bare ud og finde nogen, vi kan fejle. Og hvis jeg så dør lige med det samme, det vil være ret ærgerligt. Men forhåbentlig ikke. Og se lige fremme. Jeg tror, vi parkerer bilen her. Så tager vi Spider-Man. Zup. Der skal der bare svinges. Sådan der. 48. Det var første kill. Nice. Er der andre, der vil smage på den her pump her? Ja, der er en dernede. Der vil jeg gerne hen og fejle. Jeg har misset. Cracket. Nej. Hvor er du hen? Det der får du ikke lov til. Du er så monsterslidt. Jeg ser dig godt. Du så ikke mig. Åh, der kommer også en, der lander. Vi skal ud herfra. Hvor er du henne? Gå over mig nu. Fra en heavy sniper. 116. Kan jeg få på den her Slapjuice? Please. Det går godt. Au. Den gjorde ret ondt. 52. Du er så slidt. Ja. Nice. Sindssygt. Jeg var så klar på at tabe den der fight der med den. Ja, det gjorde vi altså ikke. Og vi er kun 5 andre tilbage nu, og vi har 3 kills. Det går overraskende godt i første forsøg. Jeg kan høre nogen, der fighter ud i stormen. Og de skal jo holde op. Vi har pakket en fight derude. Så er der sgu 4 andre tilbage. Så er en der er travlt. Hvis jeg havde nogle red eyes, så kunne jeg få et kill. Men lad os prøve at fight personen.
Den så meget godt. Kom her. Ramt for 60. Det var nok. Men sindssygt skud, de laver der i luften, hvor du også kommer svingende. Nu har vi også fuld 3. Luksus. Så er det bare at finde de sidste 3. Løber de så rundt henne? Det er jo et meget godt spørgsmål. Kan jeg også være, at de sidder i en busk et eller andet sted? Det er heller ikke til at vide. Ej, hvorfor har jeg taget det her OLM-gear? What? Hvornår har jeg taget det? Jeg vil have Spider-Mans web-shooters. De er langt bedre. Fordi hvis jeg tager våben frem her, så kan jeg ikke skyde med det. Og der er faktisk en dernede. Vi synger os lige herover. Og nu kan jeg ikke skyde. Så skal jeg lande først. Hold da op, vi lander lige foran hovedet på dig. Det var altså ja, ikke helt mening, men det virkede. Jeg har lige forfundet Spider-Man Trapshooters, inden vi finder de sidste 2. Er der webshooters heroppe? Det må der næsten være, men spørgsmålet er, om vi kan nå at finde det, næste zone rykker sig. Og det kan også være, der en, der sidder herinde rundt om et hjørne et eller andet sted. Jeg håber jeg godt nok heller ikke. Jeg ser en, der går. Altså en, der sidder herinde et eller andet sted. Jeg aner ikke, hvor med den. Ej, det er stressende. Stormen kommer også, så jeg prøver bare at overleve med det her OLM-gear. Vi skal bare afsted. Ja, vi er heldige. Ligger der Spider-Man Trapshooters herinde? Nej. Altså, hvor var de sidste 2? Den ene var deroppe, er jeg sikker på. End den anden person. Er du i den der busk, eller den der busk måske? Der er i hvert fald en bagfra. Jeg skal helst ikke blive snipet i ryggen. Det har jeg ikke lyst til. Ramt. Der kommer en. Der er en hernede. Yep, ramt. Jeg tror lige på, hvor den er slemt, du ser. Det får jeg brug for. Og så. Nej. Det var ikke godt, det der. Jeg havde ellers bokset derinde. Så sidder altså en deroppe. Hvad er det der Thunderspears der? Jeg har ikke nogen Red Eye eller Havoc. Det er lidt ærgerligt. De fighter nu. Så lige om lidt er der kun én tilbage. Hvad er der nu? Er det her, hvad skal jeg gøre? Ramt. Ja, du er hernede. Ramt 14. Du cracked. Der er en, der er sted nu. Det skal vi også. Ramt 23. Vil du ikke lige pige en gang? Jeg har virkelig ikke mange liv tilbage. Jeg har heller ikke særlig mange mats tilbage. Vi skal falde ned. Ja. Hvor er du slidt? Ej, jeg missede. Jeg har ikke flere match tilbage. Kom nu. Jeg skal lade. Ej. Så får vi en anden plads. Så er det bare med at holde øje. Der er en lootbox derovre. Der skal vi hen. Ej, der er en anden, der har tænkt sig at tage den. Jeg tror, vi gør sådan her. Så skal vi bare lige lave en tunnel, fordi altså, hun kommer helt sikkert til at bekæmpe den der. Lad være. Det er min box, det her. Jeg håber virkelig ikke, du får væggen, fordi jeg vil bare gerne have den boks. Jeg kan altså tage våbenet lige om lidt. Hvor er våben? Det er godt. Jeg får sådan en slap juice. Der skal de ud en gang. Hvis jeg vinder den her. Det kunne være så vanvittigt. Pop den. Yes, nice. Ramt. Please. Nej, du stoppede det. Jo. Den der var du ikke klar på. Sindssygt, jeg stod og jeg facede ramme, så jeg kunne skyde igennem den. Den tror jeg ikke, du har set før, og det var lækkert nok. At jeg fik den her chest hernede, det havde jeg virkelig ikke regnet med. Så jeg håber, der har vi den her guldpump igen. Og så har vi altså en anden SMG, og den er noget bedre, end den vi havde lige før. Så det bliver spændende at se, hvordan det kommer til at gå i det her game her. Forhåbentlig et win. What? Der er en, der sad gennem sig i busken. Der kommer sådan en anden indsvingende. Og det var lige, da jeg hørte en komme med der Spider-Mans Rape Shooters. Så skød den der NPC og ham her en anden smakker. Der er en, der bare gerne vil fejl. Det skulle du lov til. Den læser altså. Nej, der var en, der tog killet. Men den læser altså sindssygt godt, den SMG. Der er en, der vil fejl. Ham 94. Den var du ikke klar på. Nice. Men altså, bare med at stå og være klar med en shotgun, når de jeg slår væggen. Og sned på, der kun er 5 andre tilbage, vi har 2 kills. Der var en bagfra. Skal der lige lov for? Så er der anden, der skyder. Det gør lige sådan her. Hvad er det, man? Jeg blev bare lige skudt i ryggen. Ej, han missede. Ramt. Hvor vil du så hen? What? Hvordan kan du ramme det her? Altså, en, der har et vanvittigt laser i dem. Ramt for 33. Ej, ramte ikke. Jeg skal passe på, fordi jeg har kun mindst der hele med. Og den anden sidder dernede. Om 17. Du får travlt nu. Yep. Så er der kun én tilbage. Altså den sidste person. Om 40. Vi er meget gode til at ramme hinanden. Vi skal ikke så lidt frem og tilbage. Nej, jeg var så tæt på at få det godt skud ind. Om 45. Du ramte også meget, meget godt. Nej, så tæt på. Pænt til anden. Kom så. Tredje gang er lykkens gang, please. Men der er pejen efter mig, skal jeg da lige lov for.
bare ikke, at den der kiste er det vigtigste. Jeg håber, han blev lukket, den der. Jeg åbner lige om lidt. Den skal bare stoppe helt af. Kom nu, åben. Åh, vi gør det sådan der. Og blev ramt fra ryggen af. Luksus. Den her åbnet. Åh, vi har altså en guldpump og SMG. Ikke de gode af dem, men jeg tager alt, hvad jeg kan få. Og så har jeg ikke lyst til at få en til anden plads. Det vil være ret trist. Så lad os gå efter det win nu. Jeg tror bare, vi skutter, fordi der er altså to personer her nu. Der er en. Jeg ved ikke, om jeg fik valgt en rigtig pø. Du var meget godt. Og du er laseret. Jo, jeg fik valgt den. Så de sidste tre SMG skulle de gøre altså mere damage. Om 43. Om 51. Han var du ikke klar på, mester. Vi stopper din krone. Mange tak. Spider-Man Trap Shooters, dem kan vi også godt tage. Og det der keycard der. Så får det hen til. Og får det rundt med keycardet hen til Bruce Sebastian derude i af stormen. Det forstår jeg ikke lige, men fair nok. Nede på der kun er tre andre tilbage nu. Og du ramt. Ja, det var et til kill. Nice. Og siden derovre. Og du cracket. Du har 10 OP. Du er monster slidt. 10 igen. 20. Ej, du er slidt. Jeg skal så bare squeeze løs. Du har pulse rifle. Au. Den der skal jeg passe meget på med. Ej, der er en bagfra. Og jeg prøver at vente med at poppe de her. Jeg slap juices her til så sent som muligt. Au. Tror vi popper den ind nu. For vores bedste skyld. Au, lad være med at skyde begge to på mig. Au, hvor er du slidt. Du er så slidt. Kom nu. 13 HP. Og hvorfor skyder den anden ikke? Så kunne jeg få det der en kill der. Der er masser af healing her. Det er luksus. Det er lige det, jeg har brug for. Så er vi i fuld liv. Og vi skyder ned. Ej, så er der en bagfra. Men det var side ground. Ja, så er der kun en tilbage. Kom nu. Jeg vil ikke have en tredje. Heller ikke en tredje, en anden plads. Jeg nægter det. Åh, du har det ikke så godt dernede i vandet. Kom så. Ja, det lykkedes at vinde. Let's go.